Ja, så ser det ud til, at vi er kommet på med et par minutters forsinkelse. Der var lige lidt tekniske udfordringer, men dem tror vi har fået løst nu. Så velkommen til det her digitale event med Hansa Biopharma. Mit navn er Henrik Ekman, og jeg er aktieanalytiker her hos Andersen Capital. Med mig i dag der har jeg CEO Søren Tulstrup og Head of Investor Relations Claus Sindal. Og det er fredag eftermiddag, så vi har talt om, at formatet er en smule mere uformelt, end at gå hele præsentationen igennem. Så i stedet for vil vi lave en relativt kort indledning ved selskabet, og så vil der bagefter være mulighed for at stille spørgsmål. Det kan man gøre i chatten, hvor jeg vil prøve at gøre mit bedste for at viderebringe dem til Søren og Claus. Så med det, velkommen til jer begge to. Og Søren, det har været et begivenhedsrigt år og fjerde kvartal, og der er også sket en masse efter kvartalets afslutning. Så hvad er highlights, som du vil fremhæve? Ja, det har, som du siger, været et begivenhedsrigt år 2021, og vi er også startet med høj aktivitet her i 2022. Vi har lige rapporteret Q4-resultater her i går, og som jeg rapporterede, så skrider lanceringen af vores første lægemiddel, som hedder Idefirix i Europa, frem efter planerne. Vi fik dette lægemiddel godkendt i EU for noget tid siden i 2021, og vi er nu i gang med at rulle det ud i EU. Og selvfølgelig som et vigtigt første step, så skal man have tilskud til lægemidlet i forskellige lande i Europa, og som vi rapporterer, så skrider det frem efter planen. Vi har nu tilskud i 4 lande, i Sverige, i Finland, i Holland, og også i Grækenland har vi det til særlige patienter, og det har vi fået på den godkendte indikation, vi har, altså uden restriktioner, og til en pris, som i Sverige ligger på omkring 3 millioner svenske, hvilket svarer godt til den værdi, vi giver. Og det er så sket på baggrund af en vurdering af, kan man sige, det sundhedsøkonomiske rationale for at betale for denne terapi, som jo altså for lige at sammenfatte muliggør nyretransplantationer i patienter, hvis immunforsvar er blevet aktiveret af en tidligere transplantation eller blodtransfusion, og derfor så er det meget vanskeligt for dem at finde nogle nyre, som passer godt. Så den lancering skrider frem efter planen. Vi har nu submittet det, der hedder Health Technology Dossiers i 14 lande, og vi forventer og håber at få nogle af de store lande i Europa, først og fremmest UK og Tyskland, til at træffe beslutningen. De er typisk lidt længere frem i skoene end andre lande, såsom Frankrig og Spanien og Italien. Og vi også kan få det hedder early access i nogle af de andre store lande i Europa her i år. Og så har vi haft salg, så kan man sige, den kommercielle lancering er i gang. Vi har også indgået en aftale med et firma, der hedder Medicine Pharma, som er den første aftale, der sigter mod at lancere lægemiddel i nogle lande, der ligger uden for core-landene i Europa, herunder Israel. Det er så et første step. Der er andre lande, hvor der er stort potentiale i Sydamerika, i Asien og selvfølgelig også i USA, og det kan jeg lige vende tilbage til senere, hvad vi gør i USA helt specifikt. Så vi har haft god fremdrift i USA, for lige at tage den med det samme. Der kører vi et studie i øjeblikket, som vi har en aftale med FDA og altså de amerikanske myndigheder om at køre, hvor vi sammenligner vores lægemiddel med det, der hedder kidney allocation systemet i USA. Og der har vi fået de første patienter ombord, og vi håber at have det her studie fuldt enrolled i løbet af 2022. Så også i USA er der gode fremskridt. Dernæst så er det jo sådan, at vi jo ikke kun et selskab, der har fokus på transplantationsområdet, hvor der dog er et stort potentiale. Vi har allerede taget nogle vigtige skridt ind i autoimmune sygdomme, altså hvor dit eget immunforsvar angriber dine egne celler og dit eget væv. Der er nogle meget seriøse og meget alvorlige sygdomme der, som har et stort udækket medicinsk behov. Og der har vi allerede gennem fase 2 forsøg fået rigtig gode data, der viser, at vores enzymer kan bruges med fordel.
Og der har vi nu haft et møde med FDA i USA, og har også haft konsultationer med de europæiske myndigheder, altså EMA, og der forventer vi at starte et studie her i 2022. Vi har yderligere studier, der i øjeblikket er ved at rekruttere patienter, både i autoimmune sygdomme og inden for transplantationsområdet, og her skrider rekrutteringen af patienter frem i disse studier, og vi satser på at kunne rapportere data fra i hvert fald det ene af disse studier senere i år. Og så endelig er der et meget vigtigt område, der hedder genterapi, hvor der er jo sket store fremskridt med moderne genteknologi inden for de senere år, og en række lægemidler er nu blevet godkendt og taget i brug. Et af de problemer, man dog har, det er, at disse lægemidler typisk bruger det, man kalder virale vektorer, altså virus, til at få det sunde gen ind i cellerne. Og i og med, at det er virus, som findes i virkeligheden, så er der mange, som har opbygget kan man sige, et immunforsvar, der er blevet aktiveret imod disse virale vektorer, og derfor så er det vanskeligt at få genterapien til at virke. Og der kan vi altså sætte disse virale antistoffer ud af kræft, således at de virale vektorer kan anvendes. Og der har vi netop indgået en anden aftale med et genterapiselskab, der hedder AskBayer, som er et datterselskab af Bayer i Tyskland. Den første aftale indgik vi med et amerikansk selskab, der hedder Sarepta, så der ser vi også stærk fremgang inden for genterapiområdet. Så det er ligesom hovedoverskrifterne på vores Q4-report. Godt. Tusind tak, Søren. Det, der er meget dykt ned i. Og det første, og det er vel egentlig også det, jeg fornemmer, at investorer og analytikere omkring selskabet især interesserer sig for, det er den her udrulning i Europa, den her kommercielle udrulning. Du talte lidt om, at det kigger efter planen. Der er måske nogen, der synes, det går lidt langsomt. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvad det er for noget i praksis, hvad det er for nogle processer i praksis arbejder med, fordi der tales både om den her, HTA, og der tales om at gøre sig parat på markedet. Der er også noget reimbursement-aftaler, som går på lande versus hospitaler. Jeg ved ikke, om man bruger det på andre steder end hospitaler, men mere for at forstå nogle af alle de der forskelle i, hvorfor tingene ikke bare bliver hurtigere udrullet. Ja, der er flere forskellige faktorer, der spiller ind. For det første så skal man have tilskud, og det tager typisk 1-2-3 år faktisk, efter man har fået godkendelse. Det varierer meget. Der er nogle lande, der er hurtigere og længere frem i skolen, som jeg sagde, såsom de nordiske lande typisk, Tyskland og UK. Så er der andre lande, hvor det tager nogle år, og hvor man i alle lande skal nu om dagen igennem, og det synes jeg jo er godt, en proces, hvor man skal argumentere for, hvorfor et lægemiddel skal have tilskud. Altså man ser på den værdi, lægemiddel giver i forhold til den pris, som man tager for det. Og der skrider tingene frem helt efter planen. Og det er meget vigtigt at notere sig, at vi har altså et prisniveau, som optisk synes højt, altså 3 millioner svenske kroner for en enkelt behandling. Men der har vi allerede fået konklusioner fra offentlige myndigheder, som har set på det i en sundhedsøkonomisk sammenhæng, og der er konklusionen klart, at det ikke alene er højst sandsynligt, altså omkostningseffektivt i forhold til, hvad man ellers kan anvende, men er det muligvis og sandsynligvis faktisk i mange situationer være en omkostningsbesparelse for systemet, fordi man muliggør en transplantation, som er meget bedre for patienten, men også billigere for systemet, end at have disse patienter på dialyse, hvor deres blod konstant skal renses. Så det skrider frem, og det man gør typisk, det er jo, i nogle lande, så er det en national beslutning, i andre lande, så er det noget, som foregår på hospitalsniveau, det er for eksempel tilfældet i Finland, og i nogle lande, hvor det tager lidt længere tid, der kan man så anvende også nogle early access programmer, hvor man går ind og får tilskud også på patientplan, hvor man så skal generere yderligere data, og det er noget af det, vi ser på at kunne gøre i Frankrig for eksempel. Så at udover at få tilskud, så skal man jo også, når man kommer med en ny, meget innovativ, banebrydende terapi, som faktisk fundamentalt ændrer den tilgang, man har til medicinsk behandling inden for et område. Og det er det, der er tilfældet her. Disse patienter, som er meget sensitiverede, altså hvis immunforsvar er blevet primet, og som derfor meget hyppigt vil frastøde de organer, som bliver tilgængelige for dem, og derfor ikke kan få gennemført en nyretransplantation.
De er typisk ikke rigtig blevet behandlet for dette tidligere. Det er så helt nyt, at man skal til at tænke på at behandle dem. Så der skal man selvfølgelig sørge for, at de klinikker, der behandler dem, er uddannet til det, at de har det, der hedder protokoller på plads lokalt, at de har fået identificeret de rigtige patienter osv. Så der er et større arbejde, der skal gennemføres, hvis man skal... Jeg er nødt til at slå den her. Det er helt fint. Der kan man sige, at det er meget vigtigt, når man lancerer sådan en behandling, specielt når det drejer sig om disse life and death scenarier, at man sikrer sig, at det er de rigtige klinikker, der behandler de rigtige patienter med det rigtige outcome upfront. Det forkerte er at gå ud ret bredt og prøve for så mange patienter som muligt. Så vi er meget disciplineret her. Vi har et decideret nærmest SWAT-team, der arbejder med udvalgte klinikker. Og det er et meget begrænset antal klinikker på tværs af Europa, som er relevante for denne behandling. Og derfor er det vigtigt, at vi har et tæt samarbejde med disse klinikker. Er det de her personer, I selv har, som rækker ud til klinikker og myndigheder? Er det de samme, der kan det i forhold til myndigheder og køre de her processer? Du siger noget af det, det er jo så nyt, så der er klinikkerne ikke engang selv klar over, hvad processen er. Så hjælper I også dem, og hvordan med, indtil der kommer de her tilskudsordninger på pladset? Hvad, du berørte det lige kort, men hvad er funding-mulighederne så, indtil det sker? Mere for at forstå, hvor meget I kan påvirke den her proces. Ja, altså vi har medicinske specialister, vi har også transplantationsspecialister internt i huset her, som arbejder i vores medicinske afdeling, vi har folk i vores research and development afdeling, som har arbejdet med den her teknologi og har været dybt involveret i de såkaldte fase 2 studier i USA og Europa med disse patienter. Så vi har meget viden internt, som vi selvfølgelig bruger i dialog med klinikkerne omkring, hvilke patienter er mest relevante for dette, og hvilke procedurer skal man anvende i forbindelse med, at man desensitiverer disse patienter osv. Vi er også i kontakt med de organisationer, der står for organallokering osv. Så det er, der er mange moving parts, kan man sige, hvor vi anvender vores egen interne ekspertise. Så arbejder vi med forskellige selskaber, medicinske selskaber, for eksempel det, der hedder European Society of Organ Transplantation, hvor man har nedsat nu en arbejdsgruppe, der faktisk netop er barslet med nogle guidelines, for hvorledes man i Europa bør anvende desensitiveringsterapi. Og vi regner med, at første del af disse guidelines snart bliver publiceret. Så det er også et step, som vi tager, en aktivitet, vi er engageret i. Med hensyn til funding igen, så varierer det noget fra land til land, hvordan og hvorledes systemerne foregår. Men som jeg sagde, så er der lande som Frankrig for eksempel, de har for nylig ændret reglerne, sådan, så også efter et lægemiddel er blevet godkendt, fordi de har erkendt, at det godt kan tage noget tid, før man giver den formelle brede reimbursement af disse lægemidler i Frankrig. Derfor så er der et program, der hedder Early Access Program, hvor man kan gå ind, og så kan man på patientbasis få funding til disse patienter. Det kræver så også, at man indsamler yderligere data osv., men det giver mulighed for, at man har et kommercielt salg tidligere, end hvis man skal igennem den fulde proces i Frankrig. Og vi har stadigvæk den fulde proces kørende, men vi overvejer som sagt også at dialog omkring det her Early Access i Frankrig. Hvordan, når du siger, at det kører efter planen, men samtidig siger, at det også er en proces, der kan trække ud nogle gange i flere år måske næsten. Hvad er så jeres bedste bud på, hvornår vi får et reelt stort uptake af salget i Europa? Hvad er det for en tidslinje, vi skal se ind i? Er det slut 23, er det start 24, er det først i 25? Hvor er vi henne? Ja, så det vi har sagt flere år tilbage, det er, at vi forventer det der en S-formet lanceringskurve, hvor det de første år er relativt begrænset med uptake, men så kommer man ind i en fase, hvor du, når du har penetreret de første klinikker, som altså igen står for en stor del af volumen, og de har gode erfaringer med den og de første patienter, så begynder det at blive en fast del af deres praksis, og så er det, du begynder at se eksponentiel vækst. Og det er selvfølgelig lidt tidligt for mig at skulle forudsige præcis, hvornår det foregår og kommer til at ske, men jeg vil sige, altså i år regner vi som sagt med, at vi får nogle af de store lande til at give
generelt tilskud til vores lægemiddel. Og vi vil se en bredere vifte af klinikker være rede til at begynde at anvende vores lægemiddel. Og i 23 så er det, at vi begynder at se flere og flere klinikker, hvor det er repeat business, så at sige. Og derfor kunne man godt forestille sig, altså i slutningen af 23 og ind i 24, der begynder man at se en voksende kurve, altså en voksende vækst, om jeg så må sige. Og så har vi jo det helt store også mulighed i USA, hvor vi meget håber og satser på, at vi kan indsende en registreringsansøgning i USA i første halvår 24. Under det, der hedder Accelerated Approval Pathway, med prioritetsreview, priority review, og det kan så føre til, at USA også begynder at komme på i den tidshorisont, slut 24-25. Plus vi har Asien, og vi har Sydamerika, hvor der er store potentialer også. Ikke? Så der er den geografiske spredning, og så er der optik i Europa, som også begynder også. Jeg vil sige, når vi kommer ind i 23, slutningen af 23-24, så forventer vi os, at man ser en voksende kurve. Ja, fordi der var meget at se til første omgang i Europa og så USA, men der var allerede et spørgsmål, du berørte lige, potentialet i Asien og Sydamerika. Kan du sige noget om, er det simpelthen et spørgsmål om prioritering af ressourcer, før at I kan gå på de markeder? Ja, det er det. Altså, det er meget typisk, at man gør det sekventielt, men det er også en hyppig fejl, at man nogle gange overser det potentiale, der er i de regioner. Jeg har været i andre selskaber, hvor vi har lanceret tilsvarende lægemidler, altså meget sofistikerede, innovative, optisk dyre lægemidler. Og der er et land som Brasilien for eksempel, har været et meget vigtigt marked. Der er lande i Asien, Sydkorea og så videre, Japan naturligvis, som er vigtige. Og det er noget, vi helt klart ser på. Og der vil man så typisk gå ind, når man er et selskab som vores, og lave partneraftaler, og vi satser så på, i og med det er så specialiseret det her, og vi mener, at vi er de bedste til at ligesom sætte strategien og stå for nogle aktiviteter, når man går ind og lave distributionsaftaler, helt typisk. Men der kan også være udlicenseringsaftaler. Du har nævnt et par gange prisen for behandlingen omkring 3 millioner. Kroner, som og det lyder højt, men der kan være nogle sundhedsøkonomiske begrundelser for, at det stadigvæk er billigt for sundhedsvæsenet. Tit så er priserne i USA en del højere end Europa. Kan du sige noget om det? Hvor er vi henne sådan i grove træk i forhold til, hvad et sandsynligt prisniveau vil være i USA? Hvad I opererer med? Ja, altså det, vi anvender i vores såkaldte value proposition model, det er prisen for dialyse som det relevante benchmark, fordi det er alternativet for disse patienter. De er i dialyse, ikke, hvor de flere gange i løbet af en uge skal ind og have renset systemet, og det kommer med meget store medicinske og sundhedsmæssige omkostninger, men også med store økonomiske omkostninger. Og der er det sådan, at omkostninger for dialyse i USA ligger på omkring $100,000 per patient per år. Og i Europa der varierer det noget fra land til land, men det er typisk fra 50-70% af niveauet i USA. Så alene af den grund må man forvente en højere pris i USA end i Europa. Samtidig med, at generelt så er prisen højere i USA, end det er i Europa. Så det er vores forventninger, at vi kommer til at ligge højere i USA, end vi gør i Europa. Godt. Hvad hedder det? Hvis vi prøver at se lidt ud over den her kommercielle lancering af Idefirix i Europa, men ser på jeres pipeline i øvrigt, hvad vil du så hæfte dig ved der? I har været ude og sige, at der er på grund af COVID-19, har I måttet, udskyde, eller I vil komme med en update på, i hvor høj grad det vil blive forsinket. Og jeg kan også se en fodnote i forhold til USA-studiet, at det afhænger selvfølgelig også af, hvordan coronasituationen er. Så hvad skal vi lægge i det? Hvor meget taler vi om? Hvor meget risiko er der i forlængelse af de her studier i det her? Og nu håber vi jo, at vi er ved at være igennem, kan man sige, det værste af coronakrisen, ikke kun i Danmark og europæiske lande, men også forhåbentlig på et tidspunkt i USA. Men det er klart, at det har jo påvirket os. Jeg vil sige, at jeg er meget imponeret over, så meget det lykkedes os at gennemføre over de sidste år. Alt fra at rejse kapital til at få godkendt lægemidler, til at lancere lægemidler, til at
starte studier op og så videre. Vores organisation er meget god til at anvende virtuelle platforme, og systemet bredt set fungerer. Når det er sagt, så er det klart, at disse lockdowns og så videre jo har påvirket transplantationsområdet. Antallet af transplantationer er faldet, varierer fra land til land, men 20-30% siden 2020 cirka. Og det er i forbindelse med udførelse af studierne naturligvis også sådan, at adgangen til klinikkerne er mere begrænset, både for patienter og for andre, og at prioriteringerne nogle gange ændres osv. Så der er en del forhold, der har gjort sig gældende. Men jeg vil sige, hvis du ser på vores transplantationsstudie, så i USA, som vi netop har startet, der har vi fået de første par patienter ombord. Der har vi meget stor interesse fra klinikker, og vi forventer 14 klinikker i USA vil være aktiveret i løbet af året, og vi skal have rekrutteret 64 patienter samlet set. Så det forventer vi er muligt, det er den nuværende situation, men man er nødt til at tage forbehold, fordi ingen ved, hvad der sker med corona, men det er vores forventning på nuværende tidspunkt. Så det er, hvad jeg kan sige. Vil man kunne forestille sig, hvad hedder det, det I har gjort på GBS-studiet, det er, I siger her, I har ændret nogle, forsimplet nogle protokoller, I har hjulpet klinikkerne med at ansætte staff, der kan, eller personale, der kan hjælpe til. Kunne man forestille sig noget lignende i forhold til Confide-S-studiet, hvis det blev forsinket, eller er det i forhold til FDA's procesgodkendelse osv. noget ikke muligt? Ja, så med GBS-studiet, Guillain-Barré-syndrom-studiet, som er endnu et studie, vi har kørende inden for autoimmune sygdomme, så ikke transplantationsområdet, der har vi været særlig ramt, da vi startede ud med at have de fleste af vores center et enkelt land i Frankrig, og de blev meget hårdt ramt på et tidspunkt, så derfor måtte vi se på udvide antallet af center. Det har vi så gjort. Vi har skalet signifikant op, også bevæget os uden for Frankrig. Vi har UK og Holland ombord nu. Vi har så ændret på nogle af de her protokoller omkring, hvad man skal gøre med patienterne, og om man kan give dem en anden behandling, de skal have parallelt med, at de får vores stof, om man kan give den behandling både dag og nat osv. Gør det mere fleksibelt for klinikkerne, og vi har hjulpet med at få ansat noget personale på nogle af de klinikker, hvor mange af personalet jo ligesom i Danmark har været hjemsendt i karantæne, selvom de ingen symptomer har haft. Så de har været påvirket, og der prøver vi lige her nu at hjælpe dem, og det er lidt for tidligt at se effekten af det, men vi forventer, at det har en signifikant effekt, og så må vi også lige se, hvordan Omikron klarer sig i Europa, hvordan Europa klarer sig over for Omikron i de forskellige lande, og det er derfor, vi har sagt, at vi må lige se på, hvor vi står til april, når vi kommer med Q1, og så kommer vi med guidance igen omkring Guillain-Barré-syndrom. Men det kører. Vi har 15 ud af 30 patienter, som skal indrulleres i dette studie. Vi forventer, det er fuldt indrulleret. Det er det, vi tidligere har sagt i løbet af i år. Godt. Hvis vi springer til genterapiområdet, kan du sige noget om bredt? Fordi, men det umiddelbart lyder det jo intuitivt, som om, at det også er oplagt at anvende jeres teknologi der. Men er det så enkelt? Er der nogle, hvad kan man sige, nogle andre medicinske betingelser, der skal være opfyldt for, at man kan bruge det der? Hvad kan du sige generelt? Ja, det der er problemet, som sagt, det er, at der er sket store fremskridt med genterapier. Og de fleste af disse, de anvender altså den her virus, eller de her typer af vira, som mennesket typisk har været udsat for tidligere i deres liv. Og helt afhængig af, hvilken specifik virus det er, man anvender, så kan op til 60% eller så have så høje niveauer af antistoffer mod dette virus, således at man ikke kan få det sunde gen ind i cellerne. Og der har vi set data på imlifidase, eller det vi også kalder idefrix til transplantationsområdet, hvor man i non-human primates, altså i aber, har vist, at vi fuldstændig kan fjerne disse antistoffer, og ikke alene kan vi fjerne dem, men vi kan også skabe et vindue på de her 7 dage, hvor man så kan få det sunde gen ind i cellerne. Så det er meget, meget lovende, og vi laver i øjeblikket studier, også dyrestudier med Sarepta i USA, og forventer at gøre det samme nu her med Ask Bio, altså Bayers datterselskab i genterapiområdet. Og så snart vi så har disse data, og genterapiselskaberne har dem, kan man så træffe beslutninger om at bevæge det ind i klinikken, og altså gennemføre studier i mennesker. Og der vil det være forholdsvis enkelt, fordi de har typisk
studier, fase 1-2 studier, hvor de har måttet ekskludere nogle patienter. Der kan man for eksempel lave en ny arm, hvor man så giver vores stof forud for, at man giver deres genterapi. Så der ser vi et stort potentiale. Og ikke mindst i forhold til Sarepta-partneraftalen, der er der jo annonceret nogle ret store potentielle milestones. Kan du sige noget som helst om tidsperspektivet for det, hvis de her initiale studier, de går godt? Hvor er vi henne i forhold til, hvornår nogle af de her milestones for alvor kunne begynde at påvirke positivt? Altså det, jeg kan sige, det er, vi, som jeg har kommunikeret, at så kan vi få op til 400 millioner dollars i milestones, og det er både development, og det er regulatory, og det er salgs milestones, så det afhænger af selvfølgelig progress inden for klinisk udvikling og godkendelse af lægemidlet, og så salgs milestones. Og derudover så er vi også berettiget til op til sådan mid-teens royalties af det salg, som immunofidase muliggør, altså genterapisalget. Og derudover så kan vi nemlig få det fulde udbytte af salget af vores eget lægemiddel. Så vi har både vores eget salg, så har vi royalties på salget af genterapiproduktet, og så kommer der milestones op til, altså, som sagt, lige knap 400 millioner dollars. Jeg kan ikke sige helt specifikt, det har vi ikke kommunikeret, hvad det er for nogle milestones og for nogle. Og hvordan så den her AskBio's datterselskab, og så også det med nogle noget mindre beløb, men jeg tænker, at det i forhold til hele genterapiområdet, så er det jo bare to ud af mange mulige partnere, eller hvordan skal vi ligesom forvente en udrulning af en mulig partnerstrategi, fordi potentielt lyder det her jo som noget, der kan næsten blive, ja, det kan jo blive rigtig stort det her, så er det, er alle de her forskellige genterapier, der ligger i andre selskaber, andre genterapiselskaber, er de alle sammen mulige at komplementere med jeres produkt, eller hvordan skal vi forvente? Ja, så der er jo flere hundrede programmer i gang i øjeblikket, og langt de fleste bruger de her AAV virale vektorer, så der er et stort behov, og disse genterapiselskaber har gennem de sidste år forsøgt at finde forskellige workarounds, men uden en helt stor succes. Så vi ser, ja, hvis det her viser sig at virke i patienter med disse specifikke aftaler, nogle specifikke sygdomme, så er der et meget bredt potentiale, det er vi slet ikke i tvivl om. Og vores vision er jo også, at man kan anvende så vores enzymer, ikke kun immunofidase, men også andre bredt inden for genterapi, når man har disse issues. Men initielt så vil det være sådan, at man skal generere data med specifikke vektorer, specifikke sygdomme. Og der er det vigtigt for os, at vi nu bare får gang i disse og momentum i disse projekter, og det er det, vi har med AskBio og med Sarepta. Der kan meget vel komme yderligere aftaler på plads, men vores store upside er sådan set ikke de her upfronts og milestone payments. Det er simpelthen at få genereret data, sådan så at vores produkter kan anvendes bredt inden for genterapiområdet, og det kræver altså, at man bare får disse datasæt så hurtigt som muligt. Nu har I jo meldt ud, at I har finansiering ind i 2023, men med de perspektiver for eksperimenter og partneraftaler på genterapiområdet, så kunne man jo godt se for sig måske, at der er mere end rigeligt at bruge penge på, og I har også nogle personalressourcer, tænker jeg, som heller ikke er uendelige. Så hvad skal vi forvente frem og fra for det her? For få år siden nærmest one product company til en platformsteknologivirksomhed. Det er jo et stort spring også i ressourceforbrug og anvendelser. Så hvor skal vi se Hansa i den balance, i den prioritering sådan en 3-5 år ude i fremtiden? Ja, det er et stort spring, men man må sige, at vi fokuserer jo på sjældne sygdomme og nogle særlige områder, hvor target audience er begrænset. Derfor, hvis du ser på vores kommercielle fod, så at sige, så er den af begrænset størrelse. Vi er i dag 133-135 FTEs i selskabet, og det er fuldt nok til at også varetage lanceringen i Europa. Det er også en sekventiel lancering. Så vi har ikke behov for at opbygge en meget stor infrastruktur. Det er klart, vi er vokset, og
Der hvor vi står nu, så er vi finansieret. Vi har ikke noget akut behov for at finansieres. Vi har det også indtægter kommende fra lanceringen, men over tid for at virkelig udnytte vores platform, så forventer vi da, at vi skal rejse yderligere kapital på et tidspunkt. Det er vigtigt for os igen, at man beholder så meget af den upside, der er på vores platform, og det er det, vi har forhandlet os frem til gennem de aftaler, vi har lavet. Godt. Tiden løber, men så bare lige her til sidst, så hvad er, hvis både nye og eksisterende investorer, hvad er det især, de skal forvente af newsflow her i første og anden halvår af i år? Ja, først og fremmest selvfølgelig at se yderligere fremskridt med lanceringen i Europa, vores første lancering. Forhåbentlig at få adgang til nogle af de store markeder i Europa og få guidelines ud, sådan, så vi yderligere kan tjekke bokse i lanceringsbestræbelserne. Derudover så forventer vi at få det første datasæt i anden indikation inden for transplantationsområdet, som er de episoder af afstødning, som finder sted ret hyppigt efter en transplantation i en bred vifte af patienter, og som man delvis kan behandle i dag med noget, der hedder plasma exchange og steroider og andet, men hvor du stadigvæk har nogle situationer, hvor du rent faktisk mister nyren, og det er jo meget alvorligt for patienten. Og der kører vi et studie, som vi forventer at få data fra sidst på året, så det ser vi virkelig frem til at få. Og så, som jeg sagde, så har vi gode data på det mest fremskredne projekt inden for autoimmune sygdomme, en sygdom, der hedder anti-GBM, og der forventer vi at starte et studie i år og få den første patient ombord. Og så er der det amerikanske studie, hvor vi forventer at få det fuldt enrolled i løbet af 2022 også. Så det er nogle af de vigtige ting, vi ser frem til. Så kan det være, at der kommer noget inden for gen-terapiområdet. Som sagt, så kører vi prækliniske studier sammen med Sarepta i øjeblikket. Men om der bliver noget readout fra det, det er for tidligt for mig at sige. Godt. Med det, så tror jeg, at vi kom vidt omkring. Så tusind tak for det, CEO Søren Tulstrup og Head of Investor Relations Claus Sindal fra Hansa Biopharma. Tak for det. Tak skal du have. God weekend. Tak.